Her har jeg Magnus Gameplay Minecraft Let's Play. Min første video. Stort øjeblik. Rigtig stort øjeblik. Du skal dø. Du skal dø, gris. Og det er et meget godt sted at spawne, lige her ved gris. Du skal ikke flytte fra mig. Jeg slår dig ihjel. Jeg slår dig ihjel. Hvad fanden? Hvorfor giver du ikke nogle skinker? Ved du hvad, jeg venter sgu til grisen. Skal jeg have noget træ? Det er godt. Og træ. Nå, det er for tæt på spawn, selvfølgelig er det det. Men ja, jeg skal også lige sige et par ting, inden vi går i gang. Jeg er sådan rigtig i gang. Det er også for tæt på spawn. Der faldt jeg ned i et hul. Det var ikke så smart. Hvad fanden gør jeg? Hvad gør jeg? God start. Det er det helt sindssygt. God start, det der. Hvad fanden gør man i sådan en situation? Hjælp mig. Fedt nok. Så sidder man fast i et hul. 2 sekunder. Okay. I kan godt se, jeg lige så kreativ på, men der var ikke lige andre muligheder. Ikke så god start, så undskyld. Det gør jeg aldrig mere. Slå mig selv ihjel. Undskyld. Seriøst, undskyld. Nej, men et par små ting. Jeg er singleplayer, som jeg har nok regnet ud, eller jeg er alene, men det er en multiplayer server, fordi om I synes det er sjovt, hvis der kommer andre med, eller om I synes det er sjovt, at det er bare mig alene, så det er op til jer at bestemme. Sådan der. Næste træ. Hammer. Det er det mest røvsyge ved Minecraft. Man skal have 3. Kom nu. Masser af træ. Det kan vi ikke få nok af. Og det her, det er faktisk min taktik. Æble. Jeg slår dig ihjel lige om lidt, gris. Det kan du lide. Okay. Bum. Sådan der, så gør vi det sådan der. Sådan der. Der var ikke æble mere. Okay, ved du hvad? Så gør vi sgu lige sådan her. Sådan. Nu har de vigtige ting på mig. Hej, gris. En skinke. Godt lavet. Ja. Jeg er syg. Altså, syg, men ned. Jeg kan altid godt lide at grave mit hus ned. Nå. Se. Nu.
Så nu skal vi have pickaxe. Jeg kan altid godt lide at bygge mit hus ned i jorden, fordi jeg godt kan lide at bygge mit hus ned i jorden. Det var sgu ikke så godt sagt, det der. Giv mig nu bare 3 sten. Tak. Ej, hvor er det bare flot hernede allerede. Jeg kæft, der var jord, men ja, det kan jeg også godt lide. Jeg kan godt lide, at man kan hoppe i sit eget hjem. Det er dejligt. Og der gik min spand sgu tør. Spand, skål hedder det så. For lort, mand. Sådan der. Det ser godt ud. Eller nej, det gør det faktisk ikke. Ej, hvor er det pænt. Nej, han er ikke bare pænt. Det skal jeg ikke svare på. Ej, nu fik jeg kun lavet en, og fuck det. Vi skal bruge for en. Der er en skål med. Ikke til. Jeg laver save med sådan her. Okay. 2 stenskål. De rykker. Kæft, det går hurtigt. Nej, lys. Jeg kan ikke tåle lys. Jeg kan ikke tåle lys. Sådan der. Pæne sted. Ja. Pæne sted. Det er pænt nu. Det er pænt nu. Det er pænt, når jeg siger det er pænt. Hvad er det? Hvad fanden? Nå, det er for tæt på spawnen, men nu er vi da kommet lidt i gang. Lad mig lige se. Sådan der. Så sætter vi workbenchen der, så kan vi sådan her. Jeg må gode til at sætte de her fly sammen. Så skal vi have noget træ også.
Nej, nu er der pænt. Sådan der. Smukt. Og min skinke er færdig. Vi kunne også godt bruge noget kul. Det kunne være dejligt. Nå. Men nu lukker jeg til med jord. Helt mørkt. Helt mørkt. Godnat. Alle sammen. Håber I giver et like og om I vil svare på, om I vil se singleplayer med mig alene, eller om I vil have nogle af mine venner med. Ses folkens.